I Liberal Alliance ser vi et helt andet Danmark end det vi har i dag. Vi har 4 mærkesager: 40% i skat, gang i væksten, mindre bureaukrati, færre forbud. Skatten skal ned. Vi vil ikke længere være verdensmester i skattetryk. Skatten skal ned på 40%. For højt skattetryk begrænser konkurrenceevnen og koster arbejdspladser. Det skal kunne betale sig at arbejde. Det skal også kunne betale sig for højtuddannede udlændinge at bosætte sig i Danmark og være til gavn for danske arbejdspladser gennem princippet åbne grænser, lukkede kasser. Højtuddannede udlændinge bosætter sig i dag i andre lande end Danmark på grund af den høje skat. Dette er også tilfældet for mange danske virksomheder, der flytter deres produktion og dermed også arbejdspladserne til udlandet. De skattepenge, vi betaler, skal bruges mere effektivt, end de gør i dag. Mange penge bliver i dag brugt i det offentlige på skemaer og blanketter. Det skal der laves om på. Jeg vil arbejde for de mange mennesker, der hver dag går på arbejde, betaler skat og dermed bidrager til at gøre Danmark til et rigt samfund. Liberal Alliance ønsker et samfund, hvor du bliver anerkendt for den du er. Du er først og fremmest dig selv og skal måles på din indsats, dine evner og din personlighed. Jeg vil ikke være imod en lov om flerkoneri. Velfærd kan ikke måles på kontrolskemaer og regler, men på respekt og ansvar. Jeg har været forstander på plejehjemmet Lotte i mange år og drevet det ud fra en filosofi om retten til en værdig alderdom og troen på et liv før døden. I 2009 blev der vedtaget knap 4 love og regler om dagen, som regulerer, hvad danskerne må og hvad de ikke må. Hver gang et tåbeligt forbud bliver indført, skaber det enorme mængder bureaukrati, der koster både tid og penge. De mange paniklove stjæler dyrebar tid fra myndighederne, tid der kunne være gået til borgerne. Det er på tide, vi trækker en streg i sandet. Liberal Alliance vil stoppe formynderiet og give ansvaret tilbage til danskerne.